og turde tage denne her debat? Ja, man kan sige, i begyndelsen, dengang sporene blev lagt til den udvikling, vi har i dag, og det i 70'erne og begyndelsen af 80'erne, der vidste politikerne simpelthen ikke, hvad de gjorde. De havde ikke noget overblik, og de gjorde sig heller ikke særlig meget umage for at tænke langsigtet. Sidenhen, så kunne man jo mærke, at problemerne begynder at dukke op, men der turde man så ikke tage debatten, fordi man var bange for at blive beskyldt for at være fremmedfjendsk. Men de har jo også kunne se de spændinger, som befolkningen har mærket. Så har de bare troet, at det hele gik i sig selv? Jamen altså, det springende punkt er, at i gamle dage, der kom der kun et mindre antal flygtninge til landet. Og der gav det sig selv, de skulle hjælpes, punktum. Og det, man havde meget svært ved at omstille sig til, fordi man var bange for at blive beskyldt for noget, det var, at processen blev så stor, at den for alvor begyndte at påvirke vores samfund. Altså en markant ændring i befolkningens sammensætning, kultursammenstød og i alle europæiske lande en integration, der har meget store vanskeligheder med at fungere. Men er det så, når det kommer et stykke en Pia Kjærsgaard, vi skal takke for, at den debat nu er kommet frem, og hvad skal vi sige, låget er blevet løftet? Vi skal først og fremmest takke befolkningen, der har insisteret på at føre den der debat. Og det, der så har været karakteristisk i Danmark og i andre europæiske lande, det er, at partierne omkring midten i meget høj grad har overladt den debat i første omgang til partierne til højre. Og der har det jo altså herhjemme været Dansk Folkeparti. Hvad tror du, vi havde undgået, hvis politikerne og hvem der ellers var tæt på problemerne, måske skolelærer og socialrådgiver, som vidste, hvad der var på vej, hvis debatten var blevet taget for 20 år siden? Hvad tror du så, vi havde undgået af problemer i dag? Vi kunne have gjort to ting. Det ene var at være sådan mere konsekvente med at regulere processen, så integrationen kunne klare den tilstrømning, der kom til landet. Og det andet og måske allervigtigste, det var, at vi i alle områder er sammen. At vi er et samfund, der bygger på nogle bestemte grundværdier, nogle bestemte idealer. Og hvordan formidler vi det til de mange nye, der kommer til landet? Så det du siger er også, at vi skal stå fast på, hvad der er vores kulturværdier. Meget klarere, end vi har gjort indtil nu. Tak skal du have.